kommer for at se John Gunn. Ja, må jeg sende noget ID? Det er jo et ID-kort, slap fans. Mit navn er John Pinkerton, som du kan læse. Hvis du kan læse. Mhm. Jeg kommer for at se fangen. Jeg sagde, jeg kommer for at se fangen! Kom så. Få det for, hun mister. Ned i gangen. Så højre. Der kan du. Vi ses. John Gunman. Ja. Hvad fanden laver du, John Gunman? Øver du den anden lort? Det er sgu det eneste, jeg får at spise, mand. Jeg bliver bare der gennemgået. Det er tid til at komme ud af isolationen. Er det det?